Skuespilleren Marie-Louise Ville har skubbet Aarhus Teater helt ud til kanten med sit vilde spil. Nu drager hun tilbage til København, men inden da kommer hun hos mig og fortæller om livet som scenekunstner i Aarhus. Og med mig på Skype er forfatteren Carsten Pers, der står bag netværket New Pop, der hjælper selvudgiverforfattere med at blive synlige hos boghandlerne og bøgerne med at nå ud til alle os andre. Se med her i Kulturen med Middelbogen.